skulle afgive forklaring i den sag, hvor han og 15 andre medlemmer af Det hele begyndte for alvor omkring over 1900 med hulkort-æraen i Danmark, blev de første hulkortmaskiner taget i brug til folkeoptællinger af Danmarks Statistik tilbage i 1911. Så tog computeren jo over der, hvor hulkortet slap, og det var de her store maskiner, som kendetegnede begyndelsen af denne æra. Det var også denne teknologi, som førte til magnetstriben, stregkoden og den såkaldte floppy disk. PC'en, eller den personlige computer, som den hed, så dagens lys i 1981, og et år senere lavede IBM verdens første bærbare PC, IBM's ThinkPad. En af milepælene i PC-æraen var i 1997, da supercomputeren Deep Blue slog skakverdensmesteren fra Rusland, Garry Kasparov. For det store spørgsmål er nu, hvorvidt vi er på vej ind i en ny æra med smartphones og tablet-PC'er. Velkommen, Lars Melgaard Jensen. Du er administrerende direktør i IBM Danmark. Vi har lige nået at have en lille drøftelse om, det hedder IBM eller hedder IBM. Men når vi taler historie, må vi vel godt sige IBM, for så er det vel det amerikanske IBM. Det er fint nok. Velkommen til. Tak. Du vurderer, at PC-æraen synger på sidste vers. Hvorfor tror du det? Jo, men man kan jo se den udvikling, der er i rivende gang lige nu med et skift fra traditionel PC over på alle mulige andre typer af devices, som vi kalder det, altså mobiltelefoner, tablets osv. Så er ingen tvivl om, at der er et helt stort skift i gang lige nu. Bliver det en lige så stor revolution, som det, jeg nævnte i grafikken her? Bliver det lige så stort skifte? Det er der slet ingen tvivl om. Og det er et skifte, som vi ser, og det er virkelig en revolution. Man kan sige, jamen, hvad er den næste bølge? Men det er måske den bølge, vi ikke ser, fordi nu er der IT i alting. Der er IT i biler, der er IT i telefoner osv. Hvad er kendetegnene for den her nye teknologi-æra, hvis ellers du har ret i det, sådan en, der er blevet indvarslet? Ja, men kendetegnene er jo, at det er IT alle steder, eller det er chips, det er intelligens alle steder. Det er det, der er kendetegnene. Det, der så bliver kendetegnende for den kommende periode, bliver, at man begynder at anvende det smartere også. Det vil sige, at man begynder at anvende teknologien til at gøre ting, man ikke gør PT. Eksempel, vi har et smart plaster, det vil sige et plaster, man kan sætte på, og så kan det måle blodsukker, det kan måle, om der er andre ting. Så man begynder at bruge det til helt andre ting og på andre områder, end man har gjort tidligere. Den her nye æra, hvordan vil man sådan komme til at opleve den i hverdagen, altså udover, når man slår sig og skal have plaster på? Jamen, jeg tror egentlig ikke, man kommer til at opleve den. Det vi oplever nu er jo netop, at der er IT alle steder, så man får bare, hov, nu kan man noget nyt. Nu kommer der en GPS. Nu har kameraet også en GPS, når man tager billeder, og så kan man se, hvor man har været. Så det kommer alle steder, men vi kommer til at se, også som følge af den udvikling, vi har foran os, at IT og digitalisering kommer til at overtage en masse opgaver, for eksempel i sundhedssystemet, som bliver lavet af det, vi kalder varme hænder i dag. Det var meget omtalt, da supercomputeren Watson slog flere stormestre i den tv-quiz, der kørte i en menneskealder snart i USA. Den quiz, der hedder Jeopardy, vi også havde på TV2 på et tidspunkt. Hvad er det, der gør den præstation så specielt? For vi har jo set det her med skakcomputer vinde over skakstormestre før. Ja, den store forskel er, at der bliver stillet spørgsmål i naturligt sprog, der skal svares i et næsten naturligt sprog. Og den opgave, samtidig med at man skal søge store datamængder igennem for at finde det rigtige svar, det er noget, som man kan bruge i alle mulige andre sammenhænge. Og det er noget, som IT-mæssigt har været en stor udfordring, at kunne sikre sammenhængen og forståelsen af det talte sprog. Og hermed at kunne anvende det for eksempel til at lære hjælper, når den skal laves diagnostik, osv. Du repræsenterer IBM, som du selv kalder det, med stort over for International Business Machines. Det gør det. En god betegnelse, når man skal eksistere i mange år, så er vi også lige at blive enige om. Ja. Hvad er det, der gør, at IBM kan blive med at være med på bølgen i også de mange år, der kommer? Det er, at der inderst i hele vores værdisæt er et ønske og et krav om at innovere. Altså det er så banalt som det, men stadigvæk, at der sådan helt nede i vores DNA ligger, at man hele tiden skal udvikle sig, man hele tiden skal se det næste skridt. Og i øvrigt, meget på diskussion, som også er i Danmark, der skal forskes, der skal investeres for at være med, hvad enten det er som virksomhed eller som samfund fremadrettet. Tak skal du have, Lars Melgaard Jensen. Tak.